I denne video vil jeg vise, hvordan du bruger vores nye boldmaskine fra Paddelmaster. Det første, du starter med at gøre, det er at gå om bag maskinen og tænde på knappen. Så snart du har gjort det, så på siden her, der kan I scanne QR-koden, som vil føre direkte ind til Paddelmaster på App Store. Derfra kan I downloade, og så snart I kommer ind på appen, så kan I trykke på den her Scan for Device. Husk at slå Bluetooth til. Når I så har gjort det, så kommer den frem, og I skal connecte til maskinen. Når I står på forsiden, trykker I på Specific Shot, Test Shot, og så stiller I boldmaskinen helt op ad glasset med 5 grader til højre eller venstre, alt efter hvilken side I spiller i. Når I har gjort det, så trykker I på Start Test, og så er målet, at bolden skal ramme i midten af banen, altså på linjen. Hvis den ikke gør det, så rykker I den med et par grader ekstra eller et par grader mindre, indtil den sidder stort set lige på linjen. Dette var en kort introduktion af, hvordan du indstillede boldmaskinen. Nu er vi klar til at gå i gang. Og først så vil jeg vise jer, hvordan I bruger den, der hedder Specific Shots. Her kommer der alle de muligheder, vi kan spille. Det er f.eks. en smash, eller en vibora, eller en volley. Hvis vi tager udgangspunkt i volleyen, så kommer vi ind på øvelsen her, hvor der står, hvilken type exercise det er. Så står der direction, one direction, side of court, det er left, og så level er 6-7. Niveauet er rangeret fra 1 til 10, og ikke ligesom 1 til 7 på Paddlemates. Hvis vi går ind i exercise options, så kan vi ændre hvilken side vi gerne vil spille i. Husk altid at trykke på Save Settings. Så kan vi skifte level, hvis man mener, det er højere eller lavere end det, den er sat til. Og så kan vi ændre shot settings. Herinde kan vi sige, at vi vil gerne have bolden lidt højere eller lidt lavere, eller vi vil have den lidt længere ud, eller eventuelt til en baghandsvolley. Vi kan ændre speeden, eller intervallet, hvor hurtigt skuddet skal komme efter hinanden, eller hvilket spin der skal i. Så trykker du på Save. Og hvis du synes, det her skud er super fedt, så kan du trykke på Save this shot og gemme den til en volley, for eksempel. Hvis vi tager nummer 2, der er Series of Shots, så har Paddelmaster allerede lavet nogle forskellige serier af skud, for eksempel volley bandeja, volley barrada, volley smash osv. Hvis vi tager udgangspunkt i den, der hedder volley smash, så kommer vi ind på øvelsen igen her. Så går vi ind på Exercise Options, trykker på Change Shot Settings. Her kan vi så ændre i hver eneste volley eller den ene smash. Det vil sige, at hvis vi vil starte med at have en forhåndsvolley, så kan vi ændre det her. Så kan vi gå ind efterfølgende, ændre det til en baghåndsvolley på den her. Der handler det om at ændre direction. Og hvis på den sidste volley, den vil vi gerne have masser af fart på, og den kommer lige på en, så kan vi ændre speeden her, og direction direkte på manden. Husk altid at save, og igen her kan vi save this series, og kalde det et eller andet specielt. Hvis du gerne vil bygge din helt egen serie af skud, så kan vi trykke på nummer 3, der hedder Build Shots / Series of Shots. Herinde får vi muligheden for at bygge et specific shot eller build a series of shots. Vi trykker på nummer 2, og så kan man vælge at få dem i random order eller fixed order. Vi vælger fixed order, og så kan vi starte med at lave en serie her. Man kan lave fra op til 20 skud i hver serie, så jeg vil starte med at lave en return of serve. Så løber jeg frem og laver 2 volleys, en bandeja / vibora, en volley igen, og så måske afsluttende med en smash. Når jeg har gjort det, så kan jeg gå ind her og edit alle de forskellige skud, lige så tosset har lyst til. Hvis jeg vil køre baghåndsvolley, en høj vibora, eller en forhåndsvolley, eller en stopbold, eller en meget blød smash, eller hvad det skulle være. Bare gå ind her, tryk på Save, og så er den egentlig klar. Så kan du trykke på Save this series. Til sidst kan du gå ind i den gemte skud eller serier, og her se de forskellige du har. Det fede ved Paddelmaster er, at alle dem der har den her maskine,
der kan du tage din bruger og din app, gå hen, slå på Bluetooth, og så skal du benytte de helt samme serie og skud, som du har bygget i din serie. Du kan også hjemmefra gå ind på appen, scanne efter device, og selvfølgelig ikke finde nogen maskine, men så kan du go on without connect, og så kan du sidde hjemmefra og bygge dine egne serier eller dine shots, så du spiller minimal tid, så snart du står på banen med boldmaskinen. Placer venligst boldmaskinen tilbage, hvor du tog den, og sæt den gerne i strøm. Du må gerne benytte 2 boldopsamlere, så længe du sætter dem på plads også.